Her er Karina og Kasper. Karina er gymnasielærer, og Kasper er ejendomsmægler. Karina og Kasper er nygifte, og de vil gerne lave en tilbygning til deres nye hus. De har brug for at se på tidligere byggesager på adressen, som ligger i tegningsarkivet hos kommunen. Men Karina og Kasper har en stor udfordring. De er nemlig begge i arbejde i tegningsarkivets åbningstider. De er nødt til at tage fri fra arbejde, hvis de skal nå derhen. Og det er noget, som koster tid og penge. Heldigvis for det nygifte par er Aarhus Kommunes afsluttede byggesager ved at blive digitaliseret. For Karina og Kasper betyder det, at de ikke behøver at tage fri fra arbejde for at få adgang til f.eks. plantegninger, situationsplaner og nødvendige dokumenter, som de skal bruge i forbindelse med at søge byggetilladelse. Digitaliseringen gør nemlig, at de til hver en tid kan få fat på tegninger og dokumenter fra computer, tablet eller smartphone. De skal bare gå på hjemmesiden minejendom.net. Også på Kaspers arbejde som ejendomsmægler benytter de minejendom.net til at undersøge relevante papirer, der er i byggesagen, f.eks. olietank, plantegninger med mere. For Kasper og hans kollegaer betyder det, at de ikke længere behøver at tage hensyn til tegningsarkivet. Nu kan de finde de nødvendige dokumenter på nettet. Aarhus Kommune lægger alle tegninger og ejendomsdokumenter på minejendom.net, og i løbet af 2016 kan Karina og Kasper finde alle byggesager fra Aarhus Kommune her. Minejendom.net sparer altså både borgere og erhvervslivet for tid og penge.